Hej med dig. Jeg er blevet opfordret til lige at lave sådan et af de her fodprogrammer, som du kan have glæde af derhjemme også. Og så tænker jeg lige på den her sådan lidt regnfulde fredag, at det var helt perfekt til lige at optage det her lille program. Så jeg vil lige tage dig med, og det du kan bruge, når du skal lave det her program, det er en af de her grønne bolde, måske en af de her små bolde med pigge, og hvis du har også en elastik. Men mange af de her øvelser kan altså fint også laves helt uden noget af det. Så improviserer vi bare lidt, og jeg skal lige prøve at fortælle jer lidt undervejs, hvad I kan bruge i stedet for. Men det jeg vil starte med, det er den her lille bold med piggene på. Og nu har jeg helt bevidst gjort det sådan, at det faktisk kun er mine fødder, du kan se her, fordi det er lidt nemmere måske for dig at se, når det er lidt tættere på. Så det jeg vil starte med, det er at lægge den her bold ned på gulvet, og så vil jeg prøve, om jeg kan samle den op. Så det du skal, det er at placere dine tæer henover, og så forsøge at få fat i den her bold. Og her, der krummer du jo rigtig meget med dine fødder, som du kan se her. Og sådan at knoerne faktisk kommer frem på forsiden af din fod. Selvom du ikke kan gribe bolden, så er bare den her øvelse, hvor du forsøger, den er jo super god. Super god. Så vær ikke ked af, hvis ikke bolden den slipper gulvet. Så du prøver dig bare frem. Gør nogle forsøg. Når du har gjort det nogle gange, hvor den enten har slukket gulvet eller ikke har, så kan du begynde at ligesom rulle med den her nubrøde bold her under din fod. Og vi tager lige øvelserne en fod ad gangen, fordi det er altså også en super dejlig måde lige at mærke effekten af øvelserne bagefter. Og jeg ved, at nogen er måske lidt mere sensible under deres fødder. Så her der kan I jo selv så lige mærke efter, hvor meget I kan presse ned på bolden. Nogle skal lige vende sig lidt til det. Men det I skal sørge for, det er, at I masserer hele foden igennem. Og det vil sige, det er også under hælen. Og så er det på ydersiden. Så du vender lige din fod lidt. Og det er også på indersiden. Alt det her, det gør du jo selvfølgelig i den tid, der nu passer dig. Og det kan også være, at du kun laver nogle af øvelserne. Så når vi har rullet hele foden igennem her, så kan du lige prøve at presse ned på bolden. Så du egentlig bare står og presser ned, også her igen, med vægt på, som du jo kan holde ud til. Det er jo for, vi skal op og ligesom have fat i alle de her små punkter, som jo ligger under vores fødder. Vi har jo punkter under fødderne, som jo har forbindelse til alt i kroppen. Så det er jo sådan lidt en form for akupressur eller lidt zoneterapi.
som du jo egentlig bare selv udfører eller som du udfører på dig selv. Lidt akupunktur måske. Det der med, at man sådan lige kommer ind og rammer alle zoner under vores fødder. Når du har trykket igennem hele den her fod her, så prøv at placere din hæl i gulvet, og så med tæerne henover. Og så prøv, om du sådan kan sprede tæerne lidt, inden du presser dem ned over den her nåbrødbold. Så du prøver at sprede tæerne og presser dem ned. Og jeg håber, du kan se det her hjemme i stuerne. Her der kommer vi jo lidt op imellem tæerne. Der har vi også en masse punkter, vi ligesom kan nå at få fat i. Og hvis du mærker, at du har et sted, hvor der virkelig er ømt, så kan det jo tyde på, at du faktisk har en ubalance i din krop. Så kan det være, at du lige skal give lige nøjagtigt det sted en lille smule mere opmærksomhed. Slutter lige af med at rulle. Og så kan du prøve en gang og lige stille dig med begge fødder her på gulvet derhjemme. Og jeg fik ikke sagt, men det bedste er jo faktisk at lave de her fodøvelser med bare tæer. Kommer du lidt nemmere ind og berører alle de her zoner. Men hvis du lige står og mærker her, så kan du måske også, ligesom jeg kan mærke, at foden er blevet lidt varmere. Måske kan du faktisk se en forskel, hvis du kigger ned på dine fødder. Det kan også være, at du mærker, at foden er blevet en lille smule, føles en lille smule mere let eller bred. Og inden vi lige gør noget andet, hvor vi skal ned og sidde, så bruger jeg lige den her grønne bold. Man kan også fint bruge den her. Men her vil jeg bare lige koncentrere mig om stortåen og stortåens yderste grundled. Så jeg placerer stortåen lige hen over den her bold, og så presser jeg bare ned, blot med den her store tå. Og husk også at slippe igen. Så du presser ned og slipper. Presser ned og slipper. Og jeg ved jo, mange af jer har i hvert fald en af de her bolde derhjemme. Det kan også være, at I har en anden, der minder om. Og ellers så siger I bare til, for jeg har nogen herude i studiet. Ja, herfra så går vi lige lidt videre. Og her der skal du så egentlig bare bruge dine hænder. Hvis du sætter dig på en stol eller hjemme i din sofa, og lige tager samme fod op her hen over det modsatte knæ. Og så tager du fat således, at du har de 4 fingre her på forsiden af din tær, tommelfingeren bag ved din store tå. Så tager du og tager fat omkring hælen med den anden fod. Og så skal du ligesom vride den her fod sådan lidt, ligesom man vrider en karklud. Så du vrider
i hver sin retning. Og jeg tænker og håber også, du her får fornemmelsen af det hjemme i stuen her. Så jeg vrider lidt. Så foden den roterer. Den laver sådan en hel rotation her, en hel twist. Og nogle gange så kan man blive helt overrasket over, så meget man faktisk kan vride med den her fod. Måske kan du mærke, at foden begynder sådan at blive lidt mere blød og medgørlig, når du sådan lige har fat i den lidt. Så prøver vi lige at tage fat her, så vi tager tommelfingeren øverst hen over vores tær, og de andre ned under her. Og så prøver vi lige at bøje tæerne helt op og helt ned. Så der tager vi lige og flytter hånden. Så vi presser tæerne så langt op imod det øverste af vores fod her. Og også presser tæerne ned imod undersiden af foden. Og det gør vi også lige nogle gange her. Og forsøg at slappe af i det, når du sidder her. Sådan slap af i dine skuldre, din nakke. Forsøg at slappe af i dit ben. Og selvfølgelig også i din fod. Og nu har vi også gjort det nogle gange her. Så skal vi lige gøre det, at vi forsøger at flette vores fingre ind imellem vores tær. Og vi gør det nedefra. Og det kan være meget forskelligt, hvor langt man kan komme ind. Måske skal man lige hjælpe lidt til med den anden hånd. Men du skal aldrig presse. Du skal arbejde dig ind. Så stille og roligt prøv at sådan arbejde dig lidt dybere. Måske kommer du helt ned i bunden af mellemrummet, måske gør du ikke. Men aldrig pres for meget. Hellere lige bruge lidt tid på det. Og når du er nået dertil, hvor du sådan føler, at det er hertil du kan komme, så vil du lige sidde et øjeblik. Det her med at lave afstand imellem tæerne, det kan tæerne rigtig godt lide. Fordi de jo oftest er presset sammen sådan i vores sko i løbet af dagen. Og når I så sidder her, så kan I sådan lige cirkle lidt rundt med foden. Og også cirkle den anden vej. Bare små, rolige, blide bevægelser her. Og så slipper jeg lige så stille, tager fingrene ud. Og den aller sidste øvelse, den vil jeg lige vise allerførst på den grønne bold. Hvis du har sådan en. Hvis ikke du har sådan en, og måske har en elastik, så er den super fin at bruge til her. Men her, der skal du placere din tær nede foran bolden. Presse tæerne ned i gulvet, og de skal blive i gulvet hele tiden. Og så presser du helt ned, samtidig med at tæerne er i gulvet. Og så løfter du og presser ned.
og løfter. Og når du løfter her, så presser du ned på tæerne. Jeg håber også, at du kan se det her. Jeg prøver lige at flytte lidt. Så du presser ned her med tæerne. Og ned med hælen. Den kan som sagt også fint laves med en elastik, hvis du har sådan en. Og hvis du har en bred elastik her, så placerer du den således, at den dækker både din tær og din hæl. Og så tager du fat, så der er lidt modstand her på elastikken. Strammer elastikken lidt til. Og så gør vi det, at vi strækker tæerne ud. Og så presser vi tæerne opad og hælen væk. Så flexer foden og strækker foden og strækker helt ud i tæerne her. Det var lige min højre fod. Så nu går jeg til venstre fod. Starter med den her lille bitte bold med piggene på. Og ser om jeg her kan løfte bolden op. Og det er jo ikke altid man kan lige godt med hver sin fod. Men igen, som jeg sagde før, bare den der øvelse med at forsøge at gøre det, er super god. Og alle de her øvelser, de her fodøvelser, ikke kun forfodsøvelser, men er super gode til en nedsunken forfod. Det var det, jeg vil sige. Og så er vores fødder jo bare mega belastet hver evig eneste dag. Vi går jo rundt på dem med hele vores vægt der. Og vi presser dem ned i nogle sko. Nogle gange i højhælet måske. Så giv dem lige lidt kærlighed, det kan de altså så godt lide. Nu har jeg forsøgt at gribe med venstre fod her, så nu ruller jeg også hele foden igennem. Og jeg kan godt lide at lægge lidt vægt i, for at kan mærke, at den lige går en lille smule dybere. Men det skal du selv lige mærke efter derhjemme. Men sørg for at komme hele foden igennem, det vil sige også ned på hælene, eller underhælen, og på indersiden. Og ydersiden. Så trykker jeg ned på bolden med min fod. Forsøger også ligesom at trykke hele foden igennem. Det ben du ikke bruger, forsøg at slappe lidt af i det ben. Man kan godt blive lidt øm omkring sin hofte her. Men sørg for at give lidt efter i benet. Sørg for at du ikke står med overstrakt knæ. Bare lige lidt bevægelse i det her standben. Det hjælper lidt. Så skal jeg prøve, om jeg kan lave lidt afstand mellem tæerne. Og så lige presse tæerne ned. Så bolden kommer lidt op imellem mine tæer.
Og lige fanger alle de her små zoner her. Og nogle af mellemrummene er lidt nemmere end andre. Nogle har svært ved at ligesom lave den her afstand imellem tæerne. Ja, jeg slutter lige af med at rulle. Lige rulle hele foden igennem. Og så stiller jeg mig også her lige og fornemmer mine fødder. Kigger på mine fødder. Lige mærker den her behagelige fornemmelse. Lidt sitrende fornemmelse, måske lidt lethed, varme. Så alt hvad du mærker. Dejligt, dejligt. Så tager jeg lige den her grønne bold og sætter min hæl ned og presser blot lige det yderste af min store tå ned. Så bare lige det yderste grundled ned i bolden. Godt. Så vil jeg her tage fat på modsatte fod op på knæet her. Og tage fat igen med tæerne, med alle fingrene foran tæerne, tommeltotten nedenunder. Og så modsat her med hælen, og så vrider jeg igen. Fra side til side. Vrider modsat vej. Og forsøg virkelig at slappe af i de her øvelser. Og ikke kun i foden, men også i dine skuldre og din nakke. Når jeg har vreden lidt her, så tager jeg fat og forsøger at presse tæerne opad. Og så vender jeg lige min hånd og presser tæerne ned. Og så skal jeg lige se, om jeg kan flette ind imellem de her tæer. Og som jeg sagde før, måske lige hjælpe lidt ind i starten. Lad være med at presse for hårdt. Arbejde lidt i stedet for med at komme lidt dybere ind i mellemrummene. Og når du føler, du er kommet ind der, hvor du kan, så lige sid et øjeblik. Og så kan du sådan cirkle lidt rundt. Og også den anden vej.
Og så slipper jeg lige så stille, trækker fingrene ud. Og gør det samme igen med lige at tage fat her i elastikken, hvis du har den. Placer hele foden ind i elastikken. Tag godt fat, så der er god modstand på. Så presser jeg hælen væk. Og så strækker jeg tæerne ud. Så flexer og strækker. Flexer og strækker. Og det er ikke min tær, det er altså elastikken, der knager lidt. Og det var den her, der som sagt også kunne laves stående med den grønne bold, hvor du lige placerer din tær ned foran, presser tæerne godt ned, og så presser du hælen ned samtidig med. Så du kommer helt op på tæerne her, og så presser du hælen ned alt, hvad du kan. Ja, det var faktisk de her skønne fodøvelser, som jeg lige tænkte, det laver jeg til dig i dag. Så håber, at du får glæde af dem, og jeg skal huske at kigge i kameraet. Jeg håber, du får glæde af dem, og ellers så vil jeg bare, og jeg vil ønske dig god fornøjelse, hvis du kan, og får dem gjort. Og ellers så vil jeg bare ønske dig en fantastisk dag, og måske også en herlig weekend. Tak herfra. Hej.